anybody not speak Danish? Fuck dig, Peter. Okay, jeg kan se, der er virkelig stort fremmøde. Dobbelt så meget som sidste gang. Så Genki kører, det er godt. Nej. Det her panel for, hvis nogen af jer lige skulle være i tvivl, er Genki 2015-panelet. Allan har sat mig på i en time. Aner ikke hvorfor. Så meget har jeg heller ikke at sige. Men jeg tænker, jeg lige vil fortælle jer, hvem jeg er. Mit navn er Victor, så det er ud af verden. Jeg var med til at starte Genki op i 2009. Jeg forlod det i 2011, fordi reasons. Og jeg kom tilbage i 2014 for at hjælpe til med nogle ting hister her. Så jeg har en del erfaring med Genki. Og derfor håber jeg, at jeg kan gøre de gamle tider ære ved ikke at fuck det op. For jer, der ikke ved det, så har Genki været ejet af en virksomhed, som har været ejet af Allan, som er ham, der også hoster Geekcore. Så, Allan. Det kommer til at fortsætte som en virksomhed. Den bliver bare købt af mig. Og derfra, så kommer vi forhåbentlig til at ekspandere med diverse. For det første Genki 2015, det kommer til at foregå i Farum Arena, ligesom det har gjort tidligere. Så det fortsætter. Så vi har en stor Genki en gang om året. Derudover så kommer vi også til at have små mini-Genki, som er lidt ligesom Geekcore i størrelse. Vi kommer til at have en i København. Vi kommer til at have en, måske 2 i Jylland, og så kommer vi nok også til at have en på Fyn. Bare for dem, der ikke har mulighed til at dukke op til de andre cons, og synes det er lidt snyd, at der ikke er noget på Fyn, Odense, whatever. Lige nu, der har Genki, lad os kalde det lidt problemer. Der er en gæld, det har folk sikkert hørt om, og hvis I ikke har hørt om det før, så har I hørt om det nu. Der er skyldt en hel masse penge til de tidligere venues. Noget af det første, jeg har gjort, siden jeg overtaget Genki, det er, at jeg har sørget for afbetalingsplaner, så Genki kommer ikke til at være i gæld om meget snart. Så for dem, der var bekymret over, at Genki måske ville lukke ned, så kan jeg sige, at det kommer ikke til. No worries. Derudover, så for 2015, så vender vi lidt tilbage til Genkis rødder. Jeg ved ikke, er der nogen af jer, der har været med til nogle af de tidligere Genkier? Ja, Peter, du var med til den første, du. Men hvornår var jeres første Genki? Sidste år? Okay, det er færdigt. Man skal jo introduceres. Men i 2009-2010, der havde vi rigtig meget sådan kulturevents, og det var sådan meget mere hyggeligt. Det var, man kom hinanden meget mere ved. Og det vil vi i 2015 gerne gå lidt tilbage til, fordi at de sidste par år, der er det blevet lidt mere sådan Genki, LOL, internet memes-agtigt. Så vi kommer til at have mange flere japanske kulturevents, for eksempel te-ceremoni, traditionel bueskydning. Der kommer til at være flere paneler om, hvor kan man lære japansk i Danmark, hvordan kommer man til Japan. Vi prøver at få fat på en japansk ambassade til sådan noget som working holidays, hvis I ved, hvad det er. Nej, working holiday, det er i princippet, du ansøger om et visum, du tager til Japan i op til et år, og så arbejder du der. Og det visum kan man få en gang i livet, så det er bare med at udnytte det, mens man kan. Og i Danmark, der er aldersgrænsen 30 år, så der er tid endnu. Men det er nogle af de ting, som der er planlagt til 2015. Derudover, så kommer vi også til at have en hel masse innovation. Så vi kommer til at have events, som I ikke har set før overhovedet. Og de ting, som vi har set før, sætter vi et lille spin på, så de i hvert fald føles friske. Vi kommer også til at udvide med vores spec, så lige nu der er alt fokuseret på japansk. Hen ad vejen, så kommer vi til at udvide til, at vi også får kinesisk kultur, vi får koreansk kultur. Så det vil sige, hvis I er glade for K-pop eller koreanske serier, kinesiske serier, så kommer vi også til at have noget om det. Men det er noget, der kommer til at ske gradvist. Så i 2015, der ser jeg måske ikke så meget af det, men i 2016 bliver det lidt mere, i 2017 der bliver det mere igen. Men japansk kommer altid til at være hovedfokus. Og kæft for følelser tomt heroppe. Okay. Vi kommer også til at have flere paneler, og det gælder både sådan, talere, som vi får fat på, men også fanpaneler. Så hvis at I har ting, som I er meget passionerede for,
så skal I være velkomne til at skrive ind til os. Vi skal nok sætte en formular op med, hvordan I gør og alt sådan noget. Så skal I være velkommen til at skrive ind og holde et panel, og så sørger vi for, at I får gratis adgang til konten, som, lad os kalde det betaling, for det arbejde, I udfører. Med hensyn til andre former for gæster, altså gæster, der optræder, der har vi indtil videre ikke planlagt noget, fordi at vi vil hellere bruge pengene på at betale gælden af, end vi vil bruge pengene på en person, der er op og danser eller synge i en halv time, og koster vildt meget i transport og appearance fee og lignende. Men planlægningen er begyndt. I kan se ham, der rejser sig op og er ved at forlade lokalet, fordi han er totalt douchebag. Er en af vores eventplaner. De gik faktisk i gang lige så snart 2014 var slut. Ugen efter, så var de gået i gang med at planlægge. Og havde 27 events klar til jer. Var det 27, Peter? 27. Events klar til jer, og flere på vej. Er det også rigtigt, Peter? Yes. Det er godt, Peter. Jeg ved det ikke. Hvorfor kommer du ikke herop, Peter? Godt, kom nu. Okay, nu er der lidt... Peter, han er en af lederne for vores eventhold. Den anden leder er Lost in Action. Han sover. Han Han var sent op og holdt mafia, så... han er lidt udkørt. Men vi har en hel masse events planlagt til jer. Peter han er godt i gang, og Peter Martin og de øvrige er godt i gang med at planlægge flere. Som jeg nævnte før, så kommer der til at være en hel masse ting, som I ikke har set før. Vi er ved at planlægge et stort event, der kommer til at foregå over hele weekenden. Hvor at man melder sig til, og så kan man få lov til at udfordre lidt random eventfolk for at få badges. Bare tænk på det lidt som det gamle Pokémon. Så man kommer ind i et gym, man udfordrer en gym leader, og så kvalificerer man sig til Elite Four. Så det skal nok blive super nice. Det bliver herregodt. Jeg glæder mig især meget selv. Han kommer til at være en del af det, man kan udfordre. Så Peter, han er cool. De andre aspekter af Genki kommer gradvist op at køre. Vi annoncerer tingene på hjemmesiden. Vi annoncerer også tingene bag scenerne på hvad hedder det? Ikke Twitter. Jo, også Twitter. Men Instagram. Der kan I følge ham her, som er den lille maskot. Han laver alle tingene bag scenerne. Så hvis I er interesseret i, hvor langt er Genki kommet, hvad for nogle aftaler der er ved at komme i hus, og den slags ting. Ting som er i startfasen og ikke kommer op på hjemmesiden endnu. For på hjemmesiden, det er når alt er færdigt planlagt, og nu ved vi det kører. Så kan I følge ham på Instagram. Jeg sørger for, at der bliver sat et link op. Hvis jeg kan få på TechGutterne til at sætte et link op. Så der kan I følge der. Hvis I ikke har Instagram, så kan I følge på Twitter. Hvis I ikke har Twitter, så kan I følge på Facebook. Han hedder General Leonidas, fordi this is Antarctica. Men ja, vi har mange ting planlagt. Vi håber, det bliver rigtig, rigtig godt. Vi håber, at vi kommer. Vi håber, at vi ikke laver en repeat af nogle af de tidligere år. Er der nogle spørgsmål? Frit fra leveren. Det er okay, hvis I ikke har. Ja? Vil det altid blive, altså fra nu af, blive holdt i Farum? Nej, det bliver det ikke. Det er kun holdt i Farum i år, fordi at vi skylder Farum en hel masse penge. Så indtil gælden er betalt af, så er vi nødt til at blive der. Vi regner under alle omstændigheder med, at gælden er betalt tilbage i 2016. Og i 17, hvis det går helt galt. Men så regner vi også med, at når gælden er betalt tilbage, at vi har sparet nok penge op. Det er en af grundene til, at vi gør det som en virksomhed i stedet for en forening. Fordi en forening, der er nødt til at donere alle pengene og starte på 0. I en virksomhed, der kan du beholde de penge, der er i overskud til næste år. Men når vi har nok penge i overskud, så regner vi med at flytte venue. Eventuelt Roskilde igen. Fordi det var større, der var flere hoteller i området. Fordi det er lidt svært med Farum. Der er ikke nogen hostels, der er ikke nogen hoteller. De eneste egentlige sovesal, det er faktisk dem, vi tilbyder. Så for folk, der kommer langvejs fra, så det gælder om at booke hurtigt. Og lige snart sovesalene er udsolgt, sovesalsbilletterne er udsolgt, så der er færre, der kommer langvejs fra, der har lyst til at komme til Genki, hvilket også betyder, at fra vores side, så er det svært at få penge til at betale de folk, vi gerne vil have til. Så det er, at vi får betalt Farum tilbage og får betalt en gammel gæld til Roskilde tilbage.
Så kan vi rykke tilbage til Roskilde Kongresscenter. Vi kan få eventuelle aftaler med hotellerne, så folk kan komme langt fra og få lidt billigere hotelrum, hotelværelser. Og så kan vi også begynde at få hive større navne fra både indland og udland til at forhåbentlig få endnu flere gæster på den måde. Og så ekspanderer vi gradvist derfra. Så too long, didn't want to listen. Nej, vi kommer ikke til at være i Farum forever. Vi skifter på et tidspunkt. Ja? Vil man ikke, hvis der er noget græs i nærheden, vil man så ikke kunne gøre ligesom i Vestgrøn, hvor du kan slå telt op? Der er græs i nærheden, men fordi det er et specielt kunstgræs, så må vi faktisk ikke slå teltet op. Hvad der dog er der er et, det var en spejderlejr, eller sådan noget, ikke så langt derfra, hvor vi faktisk har kontakt til nogle spejderledere, som vi måske kan spørge, om vi kan få hjælp den vej igennem. Så man kan få lov til at sætte et telt op derude. Problemet er, at det er lidt langt fra konden. Man skal gå i måske 20 minutter, men det er jo bedre end ingenting. Men vi har tænkt den vej også. Så vi skal nok meddele mere på Instagram. Skal lige shifte som mig. Okay. Er der flere spørgsmål? Det behøver ikke nødvendigvis være til Genki 15 udelukkende. Det kan også være generelt. Ja? Du snakker meget om hyggeligere og sådan noget. Kommer det til at gøres på andre måder end events? Altså, som for eksempel Roskilde, det betyder rigtig meget, og der er lidt, altså, på en eller anden måde, synes jeg, at græsspillerne, det er mere sådan, hvad hedder det? Det er de også. Nogle af de ting, vi kommer til at gøre for at få Genki til at være noget hyggeligere, det er, mens vi er i Farum, der er vi lidt begrænset, fordi det græs, der er i området, det er kunstgræs, det må vi ikke bruge. Vi må i hvert fald ikke slå ting op på det, og vi må ikke gøre så meget på det. Men bortset fra eventsen, så har vi ikke så mange tiltag, mens vi stadig er i Farum. Det er derfor, at vi har tænkt os at holde de her mini-genkier. Tak. Mini-genkier, fordi at folk, der er der mere for det sociale, eller for det hyggelige, frem for at have noget stort, de har mulighed for at komme der. Men udover det, så kommer vi også til at vi kommer faktisk til at have nogle events, som er hygge-events, men det er jo lidt uden for det, du siger. Ja. Vigorous nodding. Ja. Vil du have vand, Peter? Ja, vand, Victor. Han er totalt self-sufficient. Det er så nice at have sådan nogen med på arrangørholdet. Er der flere spørgsmål? Ellers kommer jeg bare med en hel masse underlige kommentarer. Nej, virkelig? Wow. Der er en hel masse gæster derude, de vil igen. Har du nogle spørgsmål, Peter? Nej, ikke andet end... Bliver jeg sendt til Jylland for de der minikon? Ja, du kan. Okay. Okay, jeg har nogle enkelte ting, jeg kan meddele, siden at der er en hel masse tid. Jeg tror stadig, der er 40 minutter igen. Der er 40 minutter igen. Jeg ved heller ikke, hvad Allan han tænker på. Det skulle have været en halv time. Fuck it. De penge, der bliver tjent i forbindelse med Genki, bliver brugt kun på Genki. Så selvom Genki ligger i en virksomhed, så er det ikke sådan, at Genki tjener en hel masse penge, og så tænker jeg, ha, det er min virksomhed, jeg trækker alle pengene i løn og bruger det på mig selv. Sådan kommer det ikke til at blive. No worries. Alt det, der bliver tjent af Genki i forbindelse med billetter, eller salg af boder, eller salg af sådan dealer, alt muligt andet, det kommer kun til at gå til Genki i forbindelse med at betale gæld af, til at spare op til de næste år, og de administrative udgifter, der er i forbindelse med Genki. For eksempel, at Genki skal nu have en revisor, så derfor bliver det nødt til at betale en revisor. Genki er nødt til at have en fast adresse eller et CVR-nummer, fordi at ellers kan vi ikke få post og have bank og alt muligt andet. Så der går også lidt penge der. 250 kroner om måneden, det er til overkomme. Men regnskaberne bliver gjort offentlige i et vist omfang. Så at hvis folk gerne vil vide, hvad er mine billetpenge egentlig gået til, så har man mulighed for at se det ved regnskabsårets udgang. Så alt kommer til at være så åbent som muligt. Det er også derfor, at vi har en Instagram til ting, vi stadigvæk er ved at planlægge. Det er for, at folk kan få et dybere indblik i, hvad er det egentlig præcis, der går i at lave en kon, og hvad er det, vi går og laver, og hvad er det, vi går og tænker på. Så
Det vil jeg håbe, folk er tilfredse med. Godt. Folk nikker til dem, der er på camp. Folk nikker. Er der andre typer spørgsmål i forbindelse med det, jeg lige har sagt? Nej? Det er godt. Jeg kan godt lide jer. I er totalt hurtigt til at fange ting. Så hvis der ikke er mere, så bliver det fandme en hurtig team. Så vil jeg slutte af med at sige, at Genki 2015, det skal nok blive voldgodt. For ellers, så er det mig, jeg skal have fat i. Det vil jeg helst nok gå. Men hold øje med os løbende. Der er på Genkis Facebook-side, der bliver der smidt nogle links op i forbindelse med det her. Hvis jeg ikke kan få TechGuiden til at gøre det, det finder jeg lige ud af. Så kan I få link til Instagram, til Facebook-siden for ham der, til Twitter. Så kan I følge tingene. Der kommer løbende informationer på hjemmesiden. Hvis det er på hjemmesiden, så betyder det er officielt. Hvis det er på Instagram, så betyder det er i planlægningsfasen. Det kan godt være, at vi dropper det. Det er bare så jeg ved, at der er forskellige stadier der. Og så er det sådan set det. Okay. Så tak fordi I kom. Stor hånd til jer. Godt! Det er godt. Okay. Det er cool. Vi ses til Genki på